Mit navn er Josefine Bolsen. Jeg kommer fra Monsun TV, og vi er herinde i Aarhus Centrum ved Aarhus Pride for at dække begivenheden. Til at deltage i Pride'en i dag? Jeg har været med et par år, igen med et par år, og jeg synes, det er vældig sjovt at komme op til Pride'en. Ja. Det er sådan mere hyggeligt end i København. Jeg er også med i København, men det er jo kæmpestort derovre. Så her er det sådan mere familiært. Super fedt. Hvad er inspiration til det, du har på i dag? Det er sådan en gothic-agtig, drag-agtig, ja. Det ved jeg sgu egentlig ikke. Hvornår fandt du ud af, at det var noget, du synes var fedt, det her? Tøjet. Altså, det har jeg sådan set synes i mange år, og jeg har også klædt mig sådan på, når jeg går til fester igen mange år snart. Hvad håber du at få ud af det i dag? En god oplevelse at møde nogle venner og nogen, som jeg kender. Jeg kender en masse i miljøet, så jeg regner med at møde en masse, jeg kender. Super fedt, du ser godt ud. Jeg står her med Mads Hedelund, som er formand og talsmand for Aarhus Pride. Og Mads, hvad er ideen bag Aarhus Pride? Ideen er, at vi gerne vil fejre mangfoldigheden i Smils By, som vi siger, og vise, at der er plads til bøsser, til lesbiske, til transpersoner, til biseksuelle. Og det vil vi gerne fejre, så vi siger, at det er ikke en demonstration, det vi laver. Det er en fest, og det er sjov og ballade, men der er også den smule alvor bag det, at vi gerne vil vise, at der skal være plads til den her mangfoldighed. Og det er der for det meste også, men en gang imellem, så trænger Aarhus til et lille spark, og det gør vi på en kærlig måde i dag. Så du tror, at arrangementer som det her er vigtige for byen? Det er super vigtigt. Der er rigtig mange, især unge LGBT-personer i Aarhus, som har svært ved at se sig selv som en del af Aarhus. Er der plads til mig, hvis jeg ikke er helt ligesom mine klassekammerater eller andre unge for eksempel? Og det vil vi gerne vise, at det er der i den grad. Så vi vil gerne være med til at gøre Aarhus til verdens mindste storby og ikke verdens største provinsby. Hvorfor har du personligt valgt at være en del af Aarhus Pride? Jamen, jeg har valgt at være en del af Aarhus Pride, fordi vi kunne ikke lade være. Vi var nogle græsrødder, som lavede alt muligt forskelligt foreningsarbejde i LGBT-miljøet. Og vi synes, det var det, Aarhus havde brug for. Og det er 6 år siden, vi startede op. Og der var forholdene lidt anderledes. Der var lidt mere kæmpe for dengang. Så det gjorde vi helt naturligt. Tror du, arrangementer som Aarhus Pride og Copenhagen Pride har været med til at fremme nogle af vilkårene for LGBT-miljøet? Det tror jeg helt sikkert. Fordi grunden til, at vi gør det her, er jo, at vi gerne vil vise, at LGBT-personer, det er helt almindelige mennesker. Så når vi er ude og vise aarhusianerne i dag, hvem det er, så skulle aarhusianerne helst få den oplevelse, at det er jo ham nede fra kommunen, og det er hende han fra Brugsen, og det er jo hende den flinke nabo, som vi måske ikke lige vidste var LGBT'er. Så vi vil gerne vise, at vi er helt almindelige mennesker, som har helt almindelige jobs og lever helt almindelige liv, men måske bare har det lidt sjovere. Til at komme her i dag? Jeg er blevet hyret af Aarhus Pride til at komme, og jeg hedder Miss Stella Starlight. Hvad er inspirationen til dit kostyme? Glitter og glamour, og så er festugetemaet jo upside down. Så hvis man kigger på mit kostyme, så er det spejle. Og så vender det hele lidt upside down. Ja.
Hvordan er det et kostyme, du selv har lavet, stedet for at sætte sammen? Ja, det er det. Ja. Ja. Hvor lang tid tager det at gøre sig klar til sådan en begivenhed? Jeg stod op klokken 7 i morges, og så kom jeg her klokken 11. Så det har taget nogle timer. Hvad håber du har fået af dagen i dag? Kærlighed og equal rights og ja, lidt af lovens lange arm og sådan lidt af det hele. Super fedt. Du ser godt ud. Tak for det.